Og der var igen Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. Jeg tror, der stadig venter på at åbne sin konto. Det er godt sparket! Og sådan åbner man sig den målkonto for sin nye klub, når man er tæt på at blive udskiftet. Hvis det var lige uden for feltet, så var mit primære spark, det var faktisk et indersidespark. Sådan en fuldstændig klassisk indersidespark, hvor det handlede om at få bolden til at dykke så meget som muligt, så hurtigt som muligt, kan man sige. Og var det ude for afstand over 25 meter, jamen, så var det mere et enten straks vridspark rent, eller også så med sådan et twist og noget yderligere. Vridspark her fra Lars Højer. Og der var den igen, Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. Man kan sige, det er en anden måde for knækspark. Det er skruet, som målmanden ikke kan følge med på. Altså, han går jo tydeligvis til den anden side. Det var klart min fordel i forhold til at skulle sparke den forbi en mur. Ja. At jeg kunne at sparke meget med ydersiden. Og for mig var det nærmest sådan lidt pejlemærker at skulle sparke den forbi øret på yderste mand i muren der, ikke? Ja, man kan godt se, at han er lidt bange for bolden i muren. Han dukker sig. Ja. Det er ret vildt at få så meget fart på den yderside. Godt nok med langt til. Og der var det der rejehop. Ja, det er sådan lidt ligesom en NFL-kicker. Jeg kan godt lide dem begge. Jeg synes, de har hver sin charme, kan man sige, men det er helt klart sværest, vil jeg sige, at få den til at få det der svæv, som gør det svært for keeperen, og målmændene kan jo ikke lide det. Og så har boldene, de har også ændret sig meget gennem årene, og har givet sparkerne en fordel i forhold til at lave det der knækspark. Men jeg synes også selv, at der er større sikkerhed i at sparke det der indersidige spark, hvor du får den over muren og hurtigt dykker og sparker med stor kraft. Friismann, Augustinsen. Det er et giftigt spark, det der. Hvad sker der? Drop dernede af Nikolaj Larsen. Den står i luften, selvfølgelig. Knækkede den i luften, eller? Ja. Han kastede sig den forkerte vej, ikke? Ja. Jeg tror, det er nok en af dem, jeg har haft, der har slået mest i luften. Ja, det kan jeg godt se. Ja, den laver virkelig en mærkelig bevægelse, den der. Den går både skævt og hurtigt op. Ja. Det er jo lige før, man ikke kan bevrede keeperen. Altså. Ja. Selvom det så lidt mærkeligt ud. Ja. Enten var det, fordi Roberto Carlos gjorde det, eller også var der en eller anden træner, der sagde til mig, at det var godt at sparke på ventilen. Og så har der bare hængt fast, og så hver gang jeg ligger bolden ned, så har jeg trænet det hver gang jeg er på ventilen. Så når jeg træner det til træning, så er det ventilen. Og så når jeg ligger den i kamp, er det også ventilen. Så på den måde er det en eller anden form for, okay, nu ligger den, som den skal, og så har jeg den rigtige fornemmelse, inden jeg løber til bolden. Jeg vil gerne have, den skulle op og ligge på en lille forhøjning, hvis der var det, sådan en lille græsforhøjning. Det var det eneste, jeg sådan ligesom gik op i. Den skulle lige tippes lidt op på en eller anden måde, ikke? Men der var ikke noget med, at jeg skulle ramme den på ventilen. Det havde lidt mere fart på tilløbet. Jeg kan se den hårdt. Men hvis man ser det bagfra, så er det sådan, så er det stadig sådan overvejende yderside, der får dem til at gå. Man ser jo ingen spark sådan der i dag. Dengang så spillede vi 90% af tiden med en klassisk selectbold. Og den lavede altså ikke så forfærdeligt mange numre i luften, altså som Adidasen gjorde, som var den eneste anden bold, jeg har sparket med. Den spillede vi med en overgang i en sæson i bind 103. Og den var væsentligt nemmere at få til at knække og få til ligesom hurtigt at komme i luften og lave en lille smule urene bevægelser i luften.